læs, un seco. Kø på læs, un seco. Un seco. Un seco. Un seco. Un seco. Dag, siger. Dag. Hvad er det, hvad? Kaj. Ja, hvad er det med ham? Han foreslåede, at vi skulle tage på weekend i morgen. Mm. Og nu har han fortrudt det. Ja. Han skriver, at han har fået ekstra arbejde. God ved, hvad hun hedder. Ja, god ved. Jeg må også hellere opgive det. Opgive det? Gør ligesom jeg. Spørg tante Oda. Tante Oda? Hvem er det? Ved du ikke det? Du ved, min Niels, ligesom din Kaj, er en forfærdelig egoist. Ja, og hvad så? Ja, ser du her i ugens ekko, der er der en dame, der hedder tante Oda, som giver små gode råd, når man skriver og spørger. Og så skrev jeg altså og spurgte, og ja, her er svaret. Kære Karen, hvis jeg havde givet lidt fyldigere oplysninger, havde jeg måske kunne råde den bedre. Men husk altid, hvis deres kæreste begynder at gøre sig kostbar, skal de blot gøre dem selv endnu mere kostbar. Venlig hilsen, tante Oda. Har det virkelig hjulpet? Om det har? Ja. Ja, jeg kan virkelig nælse min lille finger, hvis jeg har lyst. Og det har jeg. Og vi har det dejligt nu. Ja, hvorfor prøver du ikke det samme? Åh, jeg er så dum til den slags. Sludder og brøvl. Nu tager du og ringer til Kaj lige med det samme. Siger, du har fået besøg af din familie fra Jylland. Og hvis han absolut vil på den weekend, så kan han tage afsted alene. Jamen, hvis han... Bare ingen brøvl. Gør som jeg siger. Jamen, ring nu. Så. Nå, min pige, var det så ikke godt, jeg fik dig overtalt? Jo, men hvad tror du, min onkel fra Skive siger? Prøv skidt med ham, bare jeg har dig.